Hvad så? Det er Majka, der scorer Emil, og jeg synes, piger er et kæmpe hit. Men jeg har fundet jeres svaghed. I fornemme. I tror simpelthen på alt, og det kan jeg score jer på. Men hvor meget kan jeg egentlig presse citronen, før det går galt? I dag tager jeg til Ishøj Strand som livredder, så jeg får den fine cap og de helt rigtige Baywatch shorts på. Jeg prøver at spille lidt med fugleklatterne, og jeg håber, jeg er i fin livredderform. Pigerne, de er overalt, og jeg håber ikke, jeg strander i sandet. Jeg håber, jeg får nogle numre med jer. Det er egentlig bare at tage solbrillerne på, og så komme i gang. Og jeg har hørt, at pigerne ligger... Skøn bare. Hey, piger! Du skal ikke være jeres badeklovn, så kan du ud og hoppe 10-20-30. Altså under ordnet forhold, der kommer ikke til at ske noget. Kom, så går vi. Jeg vil holde lige øje med deres håndklæder og sådan noget, for nu skal vi i vandet. We're lifesavers, you know, so if you're dying or something, please call. Goddag, de damer. Er nogen af jer, der blevet ramt af en tamilsk orlovsmand, eller sådan, har brændt jer? For ja, hvis nogen af jer brænder jer, så kan I komme op og blive pisset på oppe i tårnet. I skal passe på strømmen. Har I været ude? Og mærke? Kan I mærke den? I skal ikke være bange. Fordi vi lever, altså jeg er livredder, jeg er her for at redde liv, ikke også? Vil I have mit telefonnummer, så kan I ringe, når I er ved at dø eller drukne? Ja, okay, vi vil gerne have dit telefonnummer. Okay. Okay. 112. Skal jeg ikke lige tvære det der ud på dig, i stedet for at det ligger sådan og... Okay, det må jeg jo hellere så. Sådan, og det bliver sådan. Jeg har hørt de nye retningslinjer for, hvor langt man må gå ud. Nej, til 10 sekunder. Ikke længere, piger. Okay. Jeg ved ikke, jeg synes bare, I ser sådan meget... I ser lidt sådan, I har lidt røde i farven. Jeg ved ikke, om det er solen eller om det er min udstråling, men jeg skal lige passe på, at I ikke brænder jer. Jeg synes, du skal give mig dit nummer. Giv mig dit nummer. Så jeg har desværre ikke noget at skrive med, så jeg sender den op til tårnet, så skriver han lige ned for mig. Okay? Ja. Hvad hedder du? Michelle. Michelle? Vi har telefonnummer her til tårnet, og det er nede på min personlige liste, ikke? Vil du med ud og bowle lidt med bølgerne? Ja. Ja. Vil du? Ja. Lige nu? Ja. Men så kom der for helvede. Så tager vi lige en dukker, ikke? Jo. Jeg er pissegod til at svømme. Okay. Jeg kan... Er du klar med til på tæl? Nej. Nej. Tæl hver gang jeg siger noget. Ja. Jeg kan brystcrawl, jeg kan rygsvømning, jeg kan delfinspring, jeg kan arabikus svømning, jeg kan hundesvømning, jeg kan kattesvømning, jeg kan MTV svømning. Ved du hvad jeg også kan? Jeg kan padle. Jeg kan træde i vandet, og jeg kan flyde. 9. Og så kan jeg faktisk også synkronsvømning. 10. Vis mig, hvad du dør til. 10, 20, 30. Det er så smukt. Men du kommer over 10 sekunder. Kom, nu følger jeg tilbage til dit harem. Jeg har gjort jeres veninde helt våd nede i vandet. Jeg vil lige fortælle jer noget. Jeg ved ikke, om I så det, men det, der sker i vandet, det bliver i vandet. Okay, Michelle? Ja. Det er mellem du og jeg, okay? Ja. Godt. Godt. Er du stadig våd? Ja. Godt. Jeg har jeres nummer. Det er måske ikke lige til at se det, men i dag har jeg både tabt øjne, næse og mund. Det er for sindssygt. Jeg er en lille, dum tangloppe på stranden, og her lummer, og pigerne de er mega hotte, og de er nøgne, altså halvnøgne i hvert fald, og alligevel får jeg deres telefonnummer som piece of cake. Det er intet problem. Jeg elsker at være på stranden, og jeg elsker at være livredder, så hvis du ikke er det, så bliv det. Tag på stranden, lad som om, spil med fugleklatterne og få nogle numre. Det scorer at være livredder. Jeg mener han. Seriøst. Hej, jeg hedder Emil. Jeg er single. Jeg læser i den store scorebog hver eneste dag for at blive bedre til at score piger. Og i den store scorebog står der... Ingenting. Til gengæld siger I, at jeg ikke kan score som godt fyr. Det må komme an på en prøve. Det var tøjet. Nu skal bare ud og score. Hører du Evanescence? Eller My Chemical Romance? Undskyld. Vil du ikke med mig se min kravesamling? Nej tak, jeg kan ikke så godt på krav. Den er komplet. Jeg har en flagermus. Jeg tilbereder den til dig. Så kan vi kigge hinanden dybt i måneskins øjnene. Jeg plejer at skrive telefonnummer i blod. Jeg har glemt min blodpen.
Ej, hvor ser I sød ud. Skal I ikke med til noget goth-koncert? Hør noget ondt, dyster musik. Jeg har engang presset min tarantel i en appelsinkværn. Det er mig, har du og hvad skal... Nej, men jeg har fået en ny. Hvad hedder du? Rina? Hvad hedder du? Det skal min sorte kat hedde. Jeg koger mægtig suppe på den. Det skal være bange. Du skal bare se på, når jeg væsser kniven. Okay. Nu har dit nummer. Det bliver så hyggeligt. Det bliver rigtig hyggeligt, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Åh, oh, fuck! Kigger ikke, vel? Jeg bed i hesten tidligere. Skal I med ud og høre Marilyn Manson i Valbyhallen? Skal vi tage et ekstra år på efterskole, bare for at komme hinanden med? I måneskinnet skær er alt andet end betydningen ligegyldigt. Forstår du? Jeg forstår godt. Vi har ligesom noget her, har vi ikke? Jo, lige nu. Jo. Hende der Sommer fra Orange County, hun er næsten god. Jeg ser kraftigt ikke OC. OC. Det er godt. Jeg har fået sådan noget sådan et spændingsværk, så jeg kan hænge hovedet nedad, når jeg sover. Det giver fantastisk energi. Jeg bider kun hovedet af dyr med piger, men I to, I er inviteret. Vil du med hjem og hænge hos mig? Ej, ved du ikke? Vil du være, det er verdens dårligste skoreplik, det der. Må jeg stille dig et spørgsmål? Et spørgsmål. Undskyld. Jeg er gået ind på strøget her i dag for at møde nogle piger. Hvad gør jeg forkert? Fandme hårdt, det her godt. Shit, mand. Hey, hey. Burde vi ikke date eller et eller andet? Fordi så kunne du spare halvdelen af dine udgifter til sminke. De griner så meget af mig. Hvor er det sindssygt. Er det bare mig, eller er vi den match lavet i helvede? Okay, jeg vil have brække nakken på den her. Skal vi gå ind og se en film om dommedag? Det kan ikke. Det er helt sort. Er der noget at kramme en goth-rocker, der fryser? Det her score-eksperiment, det er slut. Jeg gider ikke. Det er fuldstændig umuligt at score som goth. Jeg mener det. Jeg har ikke en chance. Jeg skal hjem og redde score Emil. Jeg skal være stær af. Jeg er score Emil. Genopstår, men ikke som goth. Vi ses. Hej, jeg hedder Emil. Jeg er single. Jeg læser i den store scorebog hver eneste dag for at blive bedre til at score piger. Og i den store scorebog står der, at man scorer bedst, hvis man er klædt på som en bestemt type. Inde på vores hjemmeside har I piger stemt på, at det er popfyren, I helst vil score os af. Så derfor har jeg trukket i popuniformen, håret lidt tilbage, bling bling i øret. Hey, alt er klappet og klart, jeg skal ud og score. Popfyren er parat. Hey, må jeg lige spørge om noget? Bare fordi jeg lige var til audition op på The Voice TV, og jeg synes bare, det gik rigtig dårligt. Jeg er helt jumpy nu. Tror jeg har det, der skal til? Kunne jeg godt blive den nye Mikkel? Hey, skal vi ikke tage på club i aften? Ligner jeg ikke en, der kunne rigtig Louis Vuitton? Jeg har da både altså, Gucci-bælte og bling bling og Burberry. Altså, aldrig mindre end 5 mærkevarer, man kan se. Så skal der helst være 7, man ikke kan se. Går I ikke også mindre meget ved mærkevarer? Er det ikke bare det fedeste i hele verden, mærkevarer? I minder mig om Marissa fra OC. Hey, vi mødte sgu da til casting til Paradise Hotel. Ja, det er der, jeg har set dig. Kom du heller ikke med? Jeg var så tæt på. Jeg ved ikke helt, om jeg skal have Burberry eller tatoveret eller Gucci-logo. Hvad synes I? Gucci-logo? Ja. Hvad nu, hvis du gav mig dit telefonnummer, så kan jeg invitere dig på en fri breezerbar, anywhere you want it. Jo, det kan fantastisk. Bom, bit, du. Ja, præcis. Bom, bit, du. Nå, men hvad synes I? Crazy Daisy eller Envy eller Lux? Hvor skal man kloppe? Altså, bom, bit, woo, bom, bit. Jeg skal op til audition til Voice TV om lidt, og det er noget med, at man skal kunne nogle tekster med Nick & Jay. Jeg kan bare ikke huske den der upti-vupti martini i hånden. Og hvad så? Sko fra Louis Vuitton? Upti-vupti martini i glasset. Sko fra Matas. Ja, lige præcis. Så skal jeg have dit nummer. Jeg slår dem alle sammen. Og helt seriøst, jeg kan the moves. Var det bare ufly? Var det ufresh? Hvis nu det var jeres sidste dag i jeres liv, hvorfor fik jeg så ikke jeres nummer? Så gik vi ud og drak breezer sammen i aften. Du får æren at skrive dit nummer her. Giv mig det telefonnummer, så tager du med i byen Dazeren, så kan jeg ligesom indføre dig i Dazerens fede verden. Det kan du. Skal vi sige det? Det gør vi. Jamen det, ej, det gør vi, mand. Fedt, mand. Vi. Skal I ikke videre eller hvad? Fordi jo, jeg skal faktisk lige løfte lidt. Nå, demo. Hvad er det for noget, mand? Jeg skal op og træne, det er meget, meget, meget smartere. Nej. Jeg vil hellere gå boing, boing, hende, softer. Det er fedt. Nå, ja, men hey, adjø. Ja. Club is ved. Ja. Skur eksperimentet er skudt for i dag, og jeg kan sagtens mærke, at I piger er eddikepjattet med popdrengen. Det er altså pisse let at være popdreng. Man skal bare sige noget af det dummeste og top 10 hitlister, så køber I den, og så har man en samtale kørende. Problemet ved at være popdreng, det er, at man ikke skiller sig ud. Jeg kan ikke godt lide at være mig selv og være lidt anderledes end flokken. Så hey, hvis du er popdreng, så er du bare heldig. Jeg skal hjem og skifte tøj. Vi ses. Hej, jeg hedder Emil. Jeg er single. Jeg læser i den store scorebog hver eneste dag for at blive bedre til at score piger. Og i den store scorebog står der, at man scorer bedst, hvis man har et spændende job, som for eksempel at være på tv.
Så derfor har jeg skaffet mig en kameramand, og så skal vi lade som om, vi laver et indslag til hjerteflimmer, mens vi laver et indslag til hjerteflimmer. Måske skal jeg holde den sådan her, ligesom man gør. Hvad hedder det? Vox på. Hej, vi kommer fra hjerteflimmer, men på Danmarks Radio. Må vi stille et spørgsmål. Om dating, hvad er det længste, man kan gå på en første date? Hvad synes du? Det kommer an på, hvordan det udvikler sig og sådan noget. Tak skal du have. Det er jeg i hvert fald ikke. Tak skal du have. Det var rigtig godt. Skide godt gået. Jeg tænkte, jeg ved ikke, om du har hørt om det eller sådan noget, men ude i Danmarks Radio, der kalder de mig den nye Michael Jarnvig. Ja, jeg kan godt huske Jarnvig, men ja. Hun arbejder også ude i DR. Nå, gør hun det? Ja, hun gør. Nå, okay. Og så har hun vel hørt om mig. Jeg har fået at vide, at jeg har det perfekte skærmansigt. Jeg kender Michael Herford og Huxi Bak, de store stjerner i Danmark, ikke? Hvis du tager alle dem og plusser, ikke også? Så har jeg faktisk lige så meget star potential, som alle de har sig sammen. Er det ikke bare sindssygt at høre? Har du ikke et telefonnummer, jeg kan få? Så kan jeg ringe til dig, og så kan du opsmage på stjernestødet. Det er du prøvet værd, hva'? Det er min kameramands nummer. Taget til det i dag. Jeg er så dum at høre på. Det var fantastisk. Kender du det der med, at alle bare vil have fat i en? Jeg tænkte på, må jeg få dit telefonnummer? Mig? Ja. Jeg er kun 17. Goddag, jeg hedder Emil. Ja. Velkommen til Voice TV. Vi har meget på programmet. Jamen, der er også vejret også ude efter mig og profilen, men det er mest som gæst. Det siger, at jeg kan være street, Clemen Kærsgaard. Gadedorf. Kender I det med, at folk bare går mok over en? Betyder det ikke noget, at jeg sådan er fed? Kasper ringede lige tidligere, da jeg sagde, at Klovn måske, det måske kunne bruge mig i et afsnit. Han har også arbejdet på noget, hvad var det? Frank og Kasper og Emil. Kasper Christ, han ringede tidligere i dag. Og han spurgte Emil, hey, you got it going on. Kan du lige hjælpe mig lidt her? Er det ikke, når jeg smider jeres telefon over på den her blog til sådan en kommende tv-stjerne? Vi laver jo hjerteflimmer nu, men jeg ser mest... Kan du godt lide det? Jeg mener, jeg kan også godt lide det, ikke? Men jeg ser det mere som et trinbræt til Hollywood, eller måske... Oh, men det er jo ikke 60 Minutes, eller det er jo ikke USA Today. Ashton Kutcher, kender du ham? Ja. Der er nogen, der siger, at jeg måske kunne være den nye ham. Du er punkt. Kan du se det? Du er punkt. Scoreeksperimentet er slut for i dag, og piger, for helvede, hvad laver I, mand? Jeg har aldrig i mit liv, og jeg lover aldrig nogensinde i mit liv, lukket så meget lort ud, som jeg lige har gjort. Bullshit container. Og alligevel køber jeg den, jeg mener det. Altså, jeg har fået nummer fra alle, jeg har spurgt, undtagen dem, der har været gift. Men du kommer ikke afsted, før du skriver dit nummer. Du er frisk, præcis. Og så laver vi en triple date. Så det kan godt være, det er, fordi jeg ser godt ud, men det tror jeg ikke. Jeg tror, alle jer drenge burde tage ud og få en job i mediebranchen. Fordi det er bare himmeri, og jeg vil gå ud og fortsætte nu, fordi det fungerer altså bare. Så. Hvad så? Det er Marika, der scorer Emil, og jeg synes, piger er et kæmpe hit. Men jeg har fundet jeres svaghed. I fornemme. I tror simpelthen på alt, og det kan jeg score jer på. Men hvor meget kan jeg egentlig presse citronen, før det går galt? Piger aner ikke et bjef om fodbold, kun at de vil være Victoria Beckham og have et liv i sus og dus og masser af opmærksomhed. Så derfor er jeg trukket i landsholdsdragten fra kælder til kvist. Jeg har bolden under armen, og her der er min smukke praktikantassistent Vibeke. Hun er altså blevet sportsfotograf i dagens anledning, og nu skal jeg se, om jeg kan score på at være super fancy fodboldspiller i rødt og hvidt. Så kom her. Kan I spille fodbold? Ja. Jeg kan så mange spark, ikke også? Jeg kan. Jeg har scoret på saksespark, jeg har scoret på skorpionspark. Det er, hvor man kommer sådan her. Gaffelspark, det er den der. Og så er knaldgod til at ligge ske. Halin, halin, hallo. Vi vinder i Mexico. Ja, fordi vi fodboldspillere er meget i fjernsynet, skal du lige vide, ikke også? Hvis du var kæreste med mig, så kunne det blive sådan en trofækone. Jeg har lige fået til de konebryster. For min kæreste kan godt lide runde ting. Jamen, det er fordi, jeg har været anfører i mange år, ikke også? Men jeg har fundet ud af, at jeg er meget bedre til at forføre, end at anføre. Ja, se. Prøv at se, de kaster med håret og med blikket og alt muligt. Ja, sådan er det. Sådan er det at være på landsholdet. Jeg får ikke penge på at spille på landsholdet. Det troede jeg faktisk, man gjorde. Var det ikke det? Ikke rigtigt. Få noget gratis energi fra Dong eller et eller andet. Gud, hvor vil du se godt ud i en landsholdstrøje? Det vil du i øvrigt også. Skal I ikke prøve at skaffe nogle trøjer til jer? Så kan jeg, for jeg hedder, vi får gratis trøjer. Nu er lige kommet fra Norge. Jeg spiller i Norge for tiden, ikke også? Det hedder Lyn. Ja, jeg har totalt fedt logo. Hallin, hallin, hallo. Og så lå jeg ind på stadion, ikke også? I Lyn.
Så spiller de Flash. Ah, it's a miracle. Vil I have min autograf? Kunne jeg eventuelt få dit nummer og så ringe og spørge, om I gad at tage ud med mig og mine fodboldvenner? Ja. We are red, we are white, we are Danish Dynamite. Ja. I står og kigger på 100% dansk dynamit, ikke også? I må hellere skynde jer væk nu, for I tænder mig. Min lunde er meget kort med jer. Gud, hvor vil du se godt ud med fodbold, så store som bryster. Jeg mener, bryster så store som fodbold, selvfølgelig. Ja. Har I kunnet tænke jer det? Ligesom Victoria Beckham, der bare får lavet kæmpe bryster. Ja. I får mig helt op i det røde-hvide felt. I er jo fantastiske, I to. Ja. Wow. Jeg tænker kun på at få den op i trekanten. Kender du det? Altså, jeg krydset. Det er for vild en følelse at være landsholdsspiller. Helt seriøst. Jeg elsker at være landsholdsspiller. Jeg har fået opmærksomhed i kilometermål. Jeg har fået et telefonnummer. Yeah, lækre piger. De elsker mig. Jeg spiller med boldene. Jeg spiller med klatten. Jeg vil være landsholdsspiller. Hvis det er for sent at blive rigtigt, så vil jeg bare leve på en rød og hvid landsholdsløgn. Forever and ever and ever. Hvad så? Det er Majka, der scorer, Emil, og jeg synes, piger er et kæmpe hit. Men jeg har fundet jeres svaghed. I fornemme. I tror simpelthen på alt. Og det kan jeg score jer på. Men hvor meget kan jeg egentlig presse citronen, før det går galt? Piger bliver fuldstændig vilde, når man skamruser dem til skyerne. Så derfor så er jeg i dag tøjekspedient her på toppen af Ilum. Jeg er også på toppen, håber jeg. Nu vil jeg overdænge alle pigerne med klamme komplimenter, og se om jeg alligevel ikke får 8-cifret kontant tilbagebetaling ved kasse 1. I skal ikke være blege for at prøve undertøjet. Husk, I skal have købt 2 størrelser mindre, end I tror. For det er rigtig, det er rigtig moderne i år, at det sidder så stramt som overhovedet muligt. Især når man er så fly, som du er. Ja, jeg er rigtig god til at se, om undertøjet passer. Jeg vil bare lige sige, at årets trend er undersized. Så småt som muligt. Ja, ja, ja. Sig til mig, hvis der er noget, I ikke er, tror, der er stramt nok, så kommer jeg og vurderer stramheden. Skal jeg trække fra dig? For dig? Så der er en lille sprække stående her, så lige kan følge med i, hvad der sker. Du har da en fantastisk flot figur. Du er i familie med Scarlett Johansson, vel? Skal jeg knap det bælte for dig? Nej, det er okay. Skal jeg lyne nogle af de der lynlåser for dig? Okay. Den nye trend hedder mumlebukser. Og det er mumlebukser, det er bukser, hvor man kan se læberne bevæge sig, men man kan ikke høre, hvad de siger. Og så kan man gøre sådan, hvis man presser rigtig hårdt op, så kunne det være, man kunne se, hvad det var, du havde. Din læber i anden grad. Man må ikke være nøgen i prøverummet, og jeg er ansat til at tjekke dig. Okay. Gud, du må altså tage tøjet på igen. Men det vil ikke være nøgen af det nye sort, så det kan godt være, at du bare... Det var sjovt, de bukser, du havde på før, ikke også? Der lignede du en flodhest, men nu ligner du Kylie Minogue. Så skal du nok gå efter dem. Det er en fantastisk popo, du får der. Du skulle være i sidste uge, der havde vi slagtilbud. Men ved du hvad? Du kan godt få slag gratis. 2 minutter kan vi klare det på. Så lover dig, så er du en meget gladere menneske. Ej, sådan nogle flotte piger som jeg. I skal jo vise jeres prægtige kurver og bryster og gode røve. Du har jo faktisk plads til en penis i din bukser lige nu. Har du tænkt dig at få en penis mellem benene inden for næste stykke tid? Det vil jeg overveje, om jeg kan. Den er sød. Der er sådan en svensk ødegårdsprinsesse. Men jeg kan love dig, hvis du har sådan en på, vil ødegården ikke være øde så lang tid. Foregår der ikke noget urelementeret inde i prøverummet, eller? Opfører jeg pænt derinde? For ellers vil jeg gerne være med. Men så må vi lige måle. Okay. Skal man så måle på hoften af, eller hvad? Hoftebenet. Det her. Der. Ja. Okay. Utrolig pæne hofter. Jeg har bygget de her prøverum. Ja. Det er derfor, der er sådan, nogle kighuller ind, hvis man går ind i lageret. Får I så noget dernede? Okay. Pas godt på det her. Skal jeg ikke passe rigtig godt på dig? Giv mig det telefonnummer, så ringer og så laver vi en aftale, hvor jeg passer rigtig godt på dig. Bare skriv nummer, jeg kan godt huske, hvad du hedder. Det kan godt være, at jeg elsker tøj, men endnu mere, der elsker altså at være tøjekspedient. Det er ligesom at være rockstjerne. Jeg lover det, det er for vildt. Der er så mange lækre piger med god smag, og du må røre ved dem, uden det giver problemer. Det er
fan-fucking-tastisk. Så hvis noget ikke spiller for dig, og du ikke kan stemme en guitar, så skynd dig at blive tøjekspedient. Det kan alle blive, og det vil jeg lige se, om der er et job ledig måske her i nærheden.